Hej, jeg hedder Carsten Krag. Jeg stiller op for Nærdemokraterne ved kommende kommunalvalg på liste N, og jeg er kandidat nummer 6. Jeg er stærkt engageret i de ældres sag, og det er jeg blevet, fordi jeg selv har en mor og en far, der har boet her i Alslev, og så bagefter så har min mor været alene, og der har min kone og jeg sådan set sovet på gulvet ude i køkkenet i 8 måneder, mens jeg har haft en demens mor, som har haft svært ved livet. Så derfor så har vi set alt, hvad der hedder hjemmepleje og alt, hvad der foregår i den retning. Jeg håber på, at jeg kan være med til at gøre forholdene for de ældre væsentligt bedre, end det er i dag. Jeg tror, jeg har forudsætningerne for det, og jeg vil håbe, at jeg kan være med til at styrke samarbejdet mellem de pårørende, kommunen og de ældre.